Undskyld. Ja. Så ikke. Jeg tror, jeg bliver nødt til at spørge nogen, for det ser lidt mærkeligt ud. Ellers skal jeg ringe til dem. Prøv lige at gå herned. Men det kan være en bestemt person. Undskyld mig, ved I noget om her? Der skulle være et konsulat for Burundi her. Bredgade 36. Det her, 36B. Er det ikke 34? 36 skulle det være i hvert fald, de papirer jeg har. Men det ved jeg ikke. Ja. Jeg snakkede med en indianerpige en gang, som sagde, hvorfor rejser du? Hun var overbevist om, at jeg rejste for at finde mig en kone et eller andet sted, for det var da den eneste fornuftige grund, der kunne være. Altså, vi kan se, at der er en del gule. Det er de steder, hvor jeg har været mindst en uge. Det kan også være 14 dage eller mere. Så er der de blå, der har jeg været næsten en uge. De røde har jeg været 2-3 dage, og så de grønne, det er måske kun en enkelt dag. Jeg kan ikke sætte nåle alle de steder, jeg har overnattes. Hvis de ligger for tæt på hinanden, så må jeg nøjes med en enkelt nål. Den 25, jeg skal ikke tilbage, jeg skal bare en envejsbillet her. Bjarne Lund Jensen er den dansker, der har været i allerflest lande i verden. I løbet af hans 62-årige lange liv har han krydset grænsen til 186 forskellige lande. Hvis der er gået 3 måneder, og jeg ikke har rejst, så er det, jeg begynder at blive lidt restløs og sige, nu skal jeg ud, og nu skal jeg bevæge mig rundt og sådan noget der. Så jeg skal helst rejse 3-4 gange om året. Det kommer selvfølgelig lidt an på, hvor lang tid, men stadigvæk, altså, jeg bryder mig ikke om at være hjemme alt for længe gange. Hvordan kan det være? Jamen, det er for kedeligt. Bjarne, der i dag er efterlønner, rejser for 100.000 kroner om året. Pengene finder han ved at bo og leve billigt, og så har han arvet penge fra sin afdøde far. Jeg håber at have været i samtlige lande i verden, når jeg er blevet 65, og jeg er lige blevet 62, så jeg har 3 år tilbage. Jeg tror, at 34 længere ved mig. Var det 36 her så? 36 skulle være her, så vidt jeg kunne se. Så A. Og det er 36B. Der er også noget, der hedder 36 på gaden. Ja, men det kunne så lidt væk ud til, det var det. Men det kunne da være, at jeg lige skulle tjekke en gang. Bredgade 36, det står der i hvert fald. 33, 11, 22, 33, 11, 12, 44. Jeg prøver lige. Jeg prøver godt at spørge dig. Der er stadig nogen oppe på, lige op trappen, og så en. Okay, tak. Ja. De må nok vide det deroppe, så... Ja, okay, det er fint nok. Ja, jeg ringer altså. Ja, det var den her, jeg skulle. Nu er aldrig min mobiltelefon. Nu har jeg jo glemt nummeret. Ej, det... Bjarne siger selv, at hans nysgerrighed og rastløse natur er det, der har drevet ham til at se så meget af verden. Men lige så meget som de 2 ting har været en drivkraft, har hans rejselyst også haft konsekvenser. Jeg er aldrig blevet gift, og der kunne have været lejligheder, hvor jeg måske... hvor jeg havde chancen, hvor jeg sagde, jamen, hvis jeg nu indretter mig lidt efter hende,
så bliver jeg gift og får børn og sådan, men der har rejsen altså været det vigtige. Hvis der ikke er en balanceting, hvis jeg ikke kunne rejse ud, så måtte det være det. Så det kan man måske sige er den allervigtigste ting, jeg har nedprioriteret. Jeg tænker slet ikke på, at nej, hvorfor har jeg aldrig fået familie og børn og sådan noget der. Det gør jeg altså virkelig ikke. Det kan folk godt synes, det er mærkeligt, men ikke gør, men det gør jeg altså. Det havde været et helt anderledes liv, hvis jeg var faldet for en eller anden pige, og vi blev blevet gift og fået børn med sammen. Så havde jeg måske slet ikke haft de oplevelser. Her et noget specielt transportmiddel. De oplevelser er for eksempel her, hvor Bjarne er på rejse i østaten Mikronesien ude i Stillehavet. Eller her, hvor han besøger ruiner på øen Kosrae. Her kom en enkelt turist forbi. Stilstand, det kan jeg ikke lide. Så der skal ske noget hele tiden. Altså, selv hvis jeg er i en by samtidig en uge ad gangen, så kan det godt være, at jeg skifter hotel, fordi der skal ske noget nyt. Det kan jeg godt på en uge være på 3 forskellige hoteller. Det skal ikke blive for kedeligt. Er der noget, du flygter fra, når du rejser? Nej, altså det kunne man godt tænke sig, at jeg, når jeg rejser så meget, så er det et eller andet, jeg helst vil væk fra, sådan, men sådan, det kan jeg ikke sige. Jeg gør jeg måske. Jeg flygter fra kedsomheden måske. Så jeg 11, 12, 44, ja, selvfølgelig. Det er Bjarne Lund Jensen. Jeg står her i Bredgade 36 for at finde på Rundes konsulat. Jeg kan ikke finde det. Okay, jeg står inde i gården herinde. Okay, jamen jeg finder ud. Ja. Gennem galleriet, siger du, ude fra gaden af, eller hvad? Okay, fint nok. Okay, så. Hej. Nu er jeg herinde igennem, så. Hej, jeg skulle finde Burundis konsulat. Det er det. Okay, det er dig. Ja, velkommen. Jeg skal lige ind her. Ja. Bjarne er på jagt efter et visum, så han kan komme til Burundi i Afrika. Det er nemlig et af 8 lande, han mangler for at have været i alle verdens lande. Billederne skulle også, så har jeg kuverten godt om lidt. Godt, jamen ved du hvad? Og så skal du have 400 kroner, ikke? 400 kroner, ja. Godt. Og vi har det parat til dig på tirsdag. Okay. Hvor længe vil du blive ved med at rejse? Så længe jeg kan. Så længe jeg overhovedet kan. Jeg er bare klar over, at på et eller andet tidspunkt, så kan det jo godt være slut på den ene eller den anden måde. Sådan er det jo for alle mennesker, at de kan ikke, når de bliver gamle nok, kan de ikke lave det, de gjorde før. Så det er jo ikke anderledes for mig. Jeg synes, jeg har haft et storartet liv. Jeg kan ikke sige, at jeg har været utilfreds med det. Der er ikke noget, jeg vil leve om på nogen som helst måde.